husk, at du kan finde vores seje merch inde på robinsamse.dk. Hey, vent på mig! Hej folkens! I dag skal vi på skoleudflugt! Vi skal på skoleudflugt, og ved du hvor vi skal ud på skoleudflugt henne? Vi skal ud til regnbuevennerne! Ved du hvad, og du kan også se, at Nova Gomma Hart der står også bare og bare... Og siger, ja, hey! Hun glæder sig også enormt meget til at komme ud og besøge regnbuevennerne. Yeah. Det kan jeg godt forstå, fordi de skulle være rigtig, rigtig søde. Sis, ja. Du skal også svare tilbage. Du skal også sige noget. Hun siger jo hej til dig, jo. Nå, det kan hun prøve at flirte. Det kan også godt være. Hey, ja! Vi skal ud på regnbuetur. Jeg har hørt, at det skulle være en super hyggelig tur for hele familien. Selvfølgelig skal det. Skal vi hoppe ombord? Skal vi komme med? Jeg ved ikke, om du når med. Jeg er noget med. Ah, så skal... Du kommer ikke med! Nej! Stop! Nej, jeg kommer med dig! Nej, vi er ikke i den samme bus! Men skal jeg hoppe tilbage, så skal jeg væk fra, skal hoppe ud af bussen? Du må gerne komme tilbage igen. Det må du meget gerne. Jeg hopper ud af bussen, okay? Ved du hvad, jeg tror faktisk, at Nova Gomma Hart, hun har lige skrevet, I think you're really cute. Jeg sagde, hun flirter. Jeg holder øje. Ja, så det var ikke så smart, at man vælger at gå ind i en bus alene. Men du sagde, du var inde! Du fik dig selv bort, før at du ved det! Vi var enige om at gå ind sammen. Nej. Nu hopper du ikke ud af bussen, okay? Vi skal have en masse folk, der er med ind på tur, jo. Hvorfor har ham der kun underbukser på? Hvem? Ham der? Ja, ham der, derovre. Hvorfor har du kun underbukser? Så døde han! Så han havde kun underbukser på? Jeg tror, han havde det koldt. Så fordi han kun havde underbukser på, så døde han? Ja. Prøv at se den der kast der! Den er sød! Oh my god, den er sej! Oh my god, jeg skal have den der sak på der boks. Så er vi ude på tur! Hvad er det værste, der kan ske? Giv gerne videoen et like, for vi ikke dør. Server starter. Server? Hvad mener du? Jeg er på tur! Vi er faktisk på field trip. Jeg er faktisk på tur! Kan vi lige snakke om, hvor fed den der loading bar ser ud? Den med, den ligner sådan den en color toolbar. Ja, det gør den faktisk. Oh my god, hvad er det for nogle langsomme computer, folk har, mand? 811. Mm. Men hvor er de resten blevet af? Hvor er de andre fire? Der var der 15. Hvis de røg ud af bussen. Nu... Vi har nået anden destination nu, ja. Endelig. Hvorfor er det så mørkt? Jeg sidder om bagved. Vi skal til Oddworld! Of course! Nej, jeg troede, vi skulle til regnbuevenner. Det ved jeg da ikke. Nej! Vi bliver pranked. Nej! Vi bliver pranked. Nej, selvfølgelig tog vi en forkert vej. Men hvad? Hvorfor er der do not enter sådan noget? Altså, man kan sige, det er vel en Oddworld, vi går hen til der. Hørte du det? Men hvad? Hvad sket? Hero Lucas! Hvad laver du? Oh my god, hvad skete der? Er det her Squid Game, eller hvad? Velkommen. Jeg har brug for din hjælp. Okay. What? BQS? Det var min kode. Det er den nye BTS, det er BQS. Yes, mit yndlingssæk. Alle klodserne er blevet taget. Mini blocks er faldet over. Alt du har brug for at finde dem og putte dem tilbage. Det lyder meget nemt. Er det Peggy, det der nede i bunden? Held og lykke. Så hvad? Okay. Så vi skal bare finde nogle klodser. Vi skal bare finde klodser? Vi skal finde 24 klodser, som man kan se. Der ligger nogle klodser her. Dem skal vi da bare tage. Så jeg skal bare gå ind i... Hvad sker der så? Så skal du over til... jeg vil gætte på de blå pile. Hvor skal vi gå hen med dem? Jeg har sådan en lille fin klods. Jeg har også en klods. Følg efter mig, sidde. Det er ikke så uhyggeligt der. Nej, præcis. Vi skal bare... Det er det faktisk mega nice der. Prøv lige. Det der er et hyggeligt sted her. Nå, okay, jeg lyser. Jeg tror måske herinde. Hey, der er en T-klods her. Der er en T-klods. Flere klodser. Vi skal bare have alle klodser. Det tænker jeg kunne være godt. Hvad er det for en lyd? Er der en uhyggelig lyd? Der er en eller anden sådan... Hvorfor går folk med kasser? Kom herop. Jeg tror, det er heroppe, vi skal stille klodserne. Det er det! Det var da et underligt sted, vi kom hen til her. Prøv at se alle de klodser, vi har nu. Og for hver klods, man samler, får man selvfølgelig coins. Igor blev fundet? Jeg tror, Igor... Okay, hvad sker der, hvis man bliver fundet? Så er du død. Hvad? Så er du død. Der er en til, der er død! Hvad siger du? Dø? Jeg tror, de dør, søde. Jeg har faktisk set nogle af dem dø. Hvad? Hvad mener du med dø? Jeg har snakket lidt med de andre her i bussen, mens at du sad og gik forvirret rundt som en hørenik. Og der er vist noget med, at der måske er et monster. Et monster?
der... Visse vasse, det eksisterer ikke, søde monstre. Det er sådan noget, der er i din fantasi. Prøv at se herover. Vi hacker bare de her computer, så skal du bare finde løjer. Det hele er fup. Det er... Jeg vil bare hacke computer! Det er, vi har CMD. Åh, oh, det er 3037 og sådan noget. RBM. Åh. Oh. Du må hellere finde de der klodser der, for ellers er det nok... Åh, oh, der er allerede mange klodser, der er fundet. Hold op, hej! Oh, 21 klodser, nice! 21 klodser, kan vi vide, hvor vi kan finde klodser ind? Ej, det er altså et sejt sted, det her over, må det jeg sige. Det er ret fedt, det er sådan et teater-agtigt. Du har kun slået mig ned. What? Jeg har ikke slået nogen ned. Jeg har ikke slået nogen ned, det kender jeg ikke. Jeg er skyldig. Jeg kender ikke noget til det der. Det sådan noget gør jeg ikke. Jeg slår ikke folk ned. Jeg er meget hurtig. Så jeg har hørt noget med, at der skulle være sådan et blot monster, der måske skulle dræbe en, hvis vi ikke passer på og er lidt forsigtige. Det kan man gå ned. Ja. Man kan lege. Hvorfor står der Trenton? Og Oswald Davis. Oswald. Der er en tape recorder. Det er der da også. Blues bedste ven. Nå, prøv at se. Han er da sød. Prøv at se ham. Han er da mega cute. Han er bare... Han er ikke sød. Okay, han ser faktisk lidt sød nok ud. Er det sådan en rigtig date? Det ville ellers være fedt, hvis vi kunne komme på sådan en lille fin date sammen søde. Vi har faktisk... jeg fik et shot. Prøv at se ham. Prøv at se, hvor sød han er. Han ligner, søs. Det der ikke, det ligner en, man krammer. Og det ligner en, man bliver rigtig glad for. Og så vil du ikke tage et billede af mig sammen med ham? Okay. Sådan der. Sådan der. Thank you. Vi skal bare lige finde de sidste. Vent, hvad? Hvad laver du der? Sad hun fast? Hvad laver du der? Åh, man kan gå ind. Hvad laver du der? Hej, søde. Søs, det her, det er... Det er meget intens, det her. Kig mig dybt i øjnene. Og sige boogaloo. Så, lad os finde de der klodser der. Vi skal lige finde de sidste klodser. Der er kun 21 klodser. Så gå ned her. Det er maintenance shaft. Så. Hvad kan der gå galt hernede, du? Der kan ikke gå noget galt hernede. Nej. Hvad? Men, hvad er det? Jeg kan høre et eller andet. Hvad er det for en lyd? Jeg kan høre et eller andet. Hvad? Hvad var det? Hvad var det? Jeg kan ikke lide det sidste. Jeg ved ikke, om det er en god idé at gå herovre. Jeg kan ikke lide det der lyde der. Det lyder ikke så godt. Næsten alle er blevet fundet. Vi mangler kun én klods. Én klods? Men det er jo nemt. Så, jeg synes, vi er meget mindre personer, end vi var lige før. Visse vasse. De andre er sikkert på toilettet, søde. Det er det, der er galt. De er bare på toilettet. Kan du også høre det? Hvad er det der? Er der noget? What? Hvad? Sid. Ja, jeg er 100% sikker på, at der er en forklaring der, og det eneste, der skete der, det var, at han... Hvad er det der for en blå lims? Så. Jeg tror, det er lille krabbedyr. Nå. Nu klarede vi det. Tak. Forhåbentlig fik blå ikke for mange af jer. Hvad mener du med få? De er bare på toilettet, er de ikke? Jeg er sikker på, at de alle var på toilettet. Hvad er det der? Vent lige. Hvad er det der for noget? Er det grøn? Er det der? Få noget søvn. Du har brug for det i morgen. Hvad mener du i morgen? Hvad? Hvorfor er der et kryds på dem? Sis, det er fordi, de ikke kom ud af toilettet. De havde for dårlig mave. Okay. De havde for dårlig mave. Det var tre af dem, der havde det. Hey, den grønne seng er min! Jeg flytter så, det er min seng, det her. Vi deler. Du kan tage det. Du kan tage køjesengen over. Nej, vi deler. Så, jeg sidder bare her, så. Du skal ikke prutte på min seng. Hvorfor ikke? Fordi du ikke skal afmærke dit territorie på min seng. Skal du ikke bestemme? Jo. Det lyder, som om grøn er vågen. Men nej. Jeg tror, han ved, du er derinde. Du har ikke behov for... Hvad er bange for? Han er blind. Okay. Hvad kan han finde, hvis han ikke kan se dig? Vil jeg høre dig? Det lyder ikke særlig godt. Det var da ikke så... Okay. Jamen, det er fest. Vi skal finde mad, åbenbart. Okay. Vi skal finde foodpacks. Hvorfor er det mig, eller er det hundekiks? Jamen, det kan vi da nemt søde. Se, der ligger mad lige der. Er det hundekiks? Ja, det er hundekiks. Så vi skal i oppe sig. Jeg var også hundekiks. Jeg vil have Anna tage den. Okay, så den jeg fik hundekiks. Nå. Så går du lige fra. Oh, what? Nå, vent lige. Den der dims er der. Der er to. Så du fortæller mig, der er to. Nå, så den der blå dims der går rundt igen. Altså, det er jo bare krammebamse, mand. Han. Ja, det kan man også godt kalde den. Skal vi herover med? Eller noget? Ja, se.
Det lød ikke godt, det der. Det lød ikke godt. Det er trods, at han har fået dårlig mave det, igen. Det lød som en, der i hvert fald, det lød som om en eller anden, der trykker, du ved, når det er sådan, du ved, sådan opgang. Nej, jeg kan høre det. Det er der ikke tæt på. Hvad for noget? Hvad er det? Ui, lad mig, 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 lad mig. Blev du lige spist af en wobbly alien, så den findes! Jeg vidste! Wobbly alien findes, folkens. Jeg vidste! Jeg sagde det jo! Så find alle hundekiksene, før at wobbly alien nakker dig, ligesom wobbly alien har nakket mig. Hvordan kan du snakke, sød, at du blev spist? Det er min sjæl. Det er min sjæl, der snakker, sød. Det er min sjæl. Svæske blev spist! Det er min sjæl, der snakker. Svæske blev spist. Jeg er helt alene nu. Du har da to andre. Nå, jeg er helt alene. Du har faktisk... Du har fem andre. Helt alene. Okay. Helt alene. Introvertis be like. Hey, Lukas, du har drejt dig på bord før i starten. Hallo? Hvorfor står du med maden her? Skal du ikke op og aflevere maden? Kom nu, kom med mig og Tosse. Kom op. Man kan være det med alle de landsbytosser. Der er lukket. Oh my god, din okkenok, der er lukket der. Hey, de har oh my god, de tvillinger søde. Ja. Du bliver nødt til at føre tvillingerne derhen. Det er ikke Hero Lucas, det er Bacon Lucas. Det er Bacon Hår Lucas. Ja, Bacon Lucas. Bacon Hår. Nå, men det her er te. Hero Lucas, kom nu med. Kan du med at aflevere posen, din noob? Jeg tror ikke, vi følger efter dig længere. Hvad? Oh my god. Jeg mangler stadig lidt madpakke. Hvad? Bare vent til Hero Lucas, han stadigvæk står med maden og camper. Hero Lucas er i virkeligheden sås. Hero Lucas, vil du venligst gerne lige komme med maden? Hero Lucas, vi har brug for aftensmad til den! Vi skal fodre den! Vi skal fodre den, wobbly alien! Kan du så komme tilbage? Men vi har fundet 12 madpakker, ikke? Det må da også være nok! Den burde da blive mæt efterhånden! Nej! Se, jeg sagde, wobbly alien findes! Så. Ja, den der skrev. Det har virkelig wobbly alien. Jeg synes, jeg kunne høre sådan en. Det kan os. Oh my god. Ej, den har den sidste. Den er der stadig. Åh nej. Oh my god, det er wobbly alien. Det er det, jeg siger. Jeg er død. Men I sagde det ikke, den var blind. Hvorfor har den så øjne? Man kan da stadig være blind og have øjne. Ja, wobbly alien, gider du godt lade være med at stå... Okay. Hvis den ikke kan se, kan jeg så ikke bare snige mig væk fra den? Lol noob! Ha, get wrecked! Lol noob! Can't catch my... Nej! Smut! Oh my god, hvorfor begyndte den at løbe lige pludselig? Hvad er der galt med den? Hey, det er Hero Lucas! Hej, er du liv? Hero Lucas gik stadig med maden! Nu dør Hero Lucas. Nå! Nå, hey, klar det! Er der noget? Der er en, der blev nakket lige til sidst, åbenbart. Åh, hvor super! Hey, prøv at se der! Okay, hvad så nu? Nej, det var bare en anden, der gik på toilettet. Hvad er det der? Den er orange. Åh, det er kornflæsk! Nu får kornflæsk! Kornflæks! Åh, det er sådan. Det var en overraskelse. Orange er gået ud af sin grotte. Måske kunne han lugte maden. You think? Hvorfor skulle vi lægge mad, hvis det er for en eller anden ny? Men ej, prøv at se alle os, der går på toilettet, der aldrig kom tilbage. Så er vi fem personer tilbage. Vi har Robbo, vi har Hero Lucas, vi har... Hvem er det der? Lopske-hopske eller sådan noget, og så har vi... Lopske-hopske. Så har vi mig. Vent, var vi ikke fem lige før? Hvor er den sidste? Hvor er det, vi fire! Hvor er den sidste blød af? Natten er den sidste nat. Er det den sidste nat? Nat. Efter du har fikset maskinen, vil jeg vise dig, hvorfor du virkelig er her. Ååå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  Hvorfor er venstre begyndt at ligge? Kom nu, kom så, Hero Lucas. Og en fuse? Og så, I skal samle 14 fuse. Og bare roligt, det er stadig bare min sjæl, der snakker søde. Okay, men det er godt at høre, at det bare er... Det er lydende i dit hoved, der snakker lige nu. Jeg er her faktisk ikke. Jeg kan synge en sang for dig, sådan at du kan blive mere beroligende. Hvad er det her for et sted? Hey, det er badeværelset! Det er noget af et badeværelse, der må jeg sige. Det er godt nok klammer. Ja, det er lidt måske godt lige rydde lidt op, ikke?
Der er faktisk ret rodet. Så herop. Åh, så er det sådan, at vi kan sætte sådan isen. Åh, der ligger mange her. Åh, jackpot. Åh, ligger der også en blå en derovre. Der ligger også en lyseblå. Hvad er det, man hører? Der er en anden, der går. Er der noget nyt, der går? Det er Wobbly Alien, jeg hører. Åh nej, det er Wobbly Alien, jeg hører. Hey, Hero Lucas! Hero Lucas, hvad laver du? Det er mig. Hero Lucas, det er mig! Det er din gode ven, Robin! It's me, Robin! It's me, Robin! Hvorfor gemmer du dig for mig? Jeg er jo ikke farlig. Hvad er det for nogle lyde? Hey, der er en fuse derovre! En har glemt at fodre orange. Ej, er der en, der har glemt at fodre chili? Der er en, der har glemt at fodre chili! Jeg vidste. Der er en, der har glemt at fodre orange. Er der en grund til, at du gemmer dig her? Eller er du bare rigtig bange? Så hopskilopski, jeg gemmer mig. Rappo er fundet! Nej, han er næsten, det er jo næsten mig. Det er næsten dig, så. Det kunne have været dig. Hopskilopski, er der nogen grund til, vi gemmer os hernede? Det er Wobbly Alien. Den tror, den er et stykke legetøj til chili. Det er det. Kom her. Og chili er orange. Kom her, lad os gå op med den her fuser. Jeg synes virkelig, de der lyder meget tæt på. Det er den der. Er det blå? Men hvad? Det var ikke engang mig, der gik efter. LOL! Ses, taber! Tumper! Husk at løbe! Jeg har virkelig ikke samlet mange fuses. Nej! Det er Hero, Lucas! Nej, Hero! Du mistede din bro! Du havde så meget at leve for, Hero, Lucas. Bruh! Oh my god, sød. Det er kun mig og Hopskylopsky. Okay, jeg er kun to. Det er kun Hopskylopsky og mig. Det er Hopskylopsky og dig, sød. Nej. Der er en! Der er to! Der er to fuses! Jeg har fundet lys i mørket! Godt! Hvad er det? Hvad betyder det der? Jeg tror ikke, det der det er godt. Jeg tror, det er noget med... Er det så der orange er på vej forbi, eller hvad? Det kan godt være. Den snak! Usset mærkelig ud! Men er fulgt den ikke bare retningen? Det tror jeg. Det var måske bare det. Var det det? Så kan du aflevere de sidste to. Nej. Er det ikke engang de sidste to? Nej. Hopske. Godt arbejde, så lige find den sidste hopske! Hopske, hele eventet afhænger af dig og ikke kun Sæsk. Og have den sidste. Løbe! Jeg blev faktisk i chok. Oh my god, jeg tænkte nok, der var øjne! What? Hvad skete der? Den nakkede mig igennem. Den tog mig. Kom nu, hopske, please, sig du har. Hopske. Hvis du har haft den hele tiden, ikke? Jeg bliver sur. Vi bliver så sure. Hvis du har haft den hele tiden og bare gemt den. Den sad og campede. I sådan en der, og så ventede på, at du kom forbi, og så nakkede dig, lige snart du kom forbi. Den sidste er derovre! Nej. Hopske! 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 Du lever lidt farligt! Nå, der har lige pludselig ikke været der. Wow. Er alle rummen? Seriously? Kom så, Hopske. Hopske! Hopske, vent nu lige! Hopske! Nej! Hopske! Nej! Hvad laver du? Hopske! Oh my god, du lever lidt farligt. Han er en gigachat. Wow, hold op, mand. Hopske er en gigachat. Hopske, du lever livet farligt. Det værste er, jeg var så tæt på at være i live. Eller nej, jeg er ikke i live, jeg er på toilettet. Vi er alle sammen på toilettet, søde. Han klarede det. Endelig. Hvad sker? Det skal ikke, det vil ikke ske! Det vil ikke ske! Nå. Hvad? Er maskinen okay? Det er for mørkt for at kunne se! Hvorfor hans ansigt så dør? Det er kun hopske-lopske! Vent lige, hvad er nu? Hvad? Næste nat er der flere! Den sagde, det var sidste! Oh my god, og hopske-lopske er det sidste. Hopske, vi gider ikke følge med i dit eventyr. Vi smutter væk. Vi finder nogle sejere mennesker. Svisk, det var noget en tur der, men ved du hvad, jeg kunne godt finde på at tage en tur tilbage igen. Det kunne jeg også godt. Altså, det var lidt uhyggeligt, men det var også lidt spændende. Det var lidt spændende, men søde, blev du faktisk spist? Jeg var på toilettet, søde. Okay, du blev faktisk spist. Nej, jeg var på toilettet. Smagte du det mindste af kylling? Jeg var på toilettet. Mm.
Kan du se det på mit ansigt? Ja, jeg har lige været på toilettet. Prøv at se, hvor glad jeg er. Altså, jeg havde i hvert fald ikke brug for at være på toilettet efter det. Nej. Nej. Ved I hvad, folkens? Jeg vil sige rigtig mange tak for at være med derude, folkens. Jeg synes, det var super hyggeligt at sidde og se os spille lidt Rainbow Friends. Så læg et kæmpestort like nede i bunden. Og så må I som altid gerne subscribe, hvis du ikke vil gå glip af flere af vores videoer. Yeah! Så vi vil sige rigtig mange tak for smed. Og ja, bye bye!